Vi står her samlet som styregruppe og spredt, som vi skal, for at byde velkommen til Østerbro Kammermusikfestival, som vi afholder her den 16. maj. Vi glæder os rigtig meget. Vi har samlet forskellige musikere højst 10 af gangen for at spille rigtig god musik for jer. Så byder vi også velkommen til Asbjerg Ensemble og Katrine Gislinge, som spiller Beethovens Måneskinssonate og en lille klaverkoncert af Bent Sørensen. Og vi har en koncert med Massien Quartet København med mine to kolleger Victor og Christoffer. Og Dahlia String Trio, som spiller en Beethovens strygetrio og en Penderecki strygetrio. Vi glæder os rigtig meget til at spille for jer. Og i Østerbro Koncertforening så har vi et musikerkollektiv, som gør, at vi kan samle musikere, så vi kan spille både Bruckners 7. symfoni og Beethovens 1. symfoni. Og hvordan man får presset et helt kæmpe symfoniorkester ind i den her lille kirke her bagved, det kan I se den 16. maj, hvis I tænder for jeres livestreaming kl. 14.